En kulturinstitution, som altid har ville noget med sin by, og det synes jeg er værd at fejre med et 50-års jubilæum, og så jo også et livsværk, der er skabt igennem mange, mange års ihærdigt arbejde og insisterende på at ville noget. Jeg har fulgt med i meget af det arbejde, der er lavet i opgang 2, fordi jeg synes, det er en utrolig vigtig stemme at have som et bidrag til det potpourri eller den collage, som et samlet kulturliv i Aarhus skal være, for at alle har et sted, og hvor man kan altså spejle sin egen situation og blive skubbet til som menneske, uanset hvad det er for en kulturel baggrund, man kommer med, og hvad det er for et ståsted, altså hvad det, man er rundet af. Og det synes jeg, opgang 2 virkelig har bidraget stærkt med.